så er vi på familietur. Og hvis jeg tænker, Martin, familien kan det ikke være på den her cykel her. Er du bare, hvad mener du med familietur? Så er det fordi, de er der. Vi skal til Rømø, og ungerne og konen og svigermor er pakket i bilen. Og jeg tænkte, ved I hvad? Vi skal ikke sidde så tæt. Det skal være en dejlig, behagelig tur for alle. Svigermor skal da ikke sidde om bag i. Nej. Hun kommer ind i bilen sammen med konen og ungerne, og så tager jeg motorcyklen, for vi skal nemlig til Rømø. Vi skal ned på stranden og chill og hygge og slappe af og nyde, at det er sommer og ferie og alt det gode. Og så skal vi også have is bagefter. Og det bliver selvfølgelig på Bolseriet, for det er der, man får den bedste is. Jeg har prøvet noget nyt. Jeg har prøvet at placere udstødningsmikrofonen et andet sted end tidligere. For at se, om man kan få lidt mere lyd ud af den. Nu må vi se, om det er noget, vi kommer til at køre med fremadrettet, eller om det bare er nej tak. Så det bliver også lidt spændende. Vi prøver at tage alt muligt sjovt af med alt det her fine nye udstyr. Ellers er turen egentlig bare stille og rolig. Ikke så meget dekadar. Der er et par emner, som vi lige skal snakke om. Men ellers er det egentlig bare chill, nyde og slappe af. Det blæser godt nok meget i dag, altså jeg går nok lidt spændt på, hvordan det er på Rømø, må jeg nok indrømme. Fordi det er jo bare fladt og så ud til vandet. Det blæser sikkert rigtig meget. Det er 18 grader. Det er fint vejr. Blå himmel. Nogle skyer hist og pist. Det er ikke noget at skrive hjem om. Det er jo ideelt. Fordi det er ikke for varmt. Det er lidt for koldt. Det må bare gerne være en blæser varmt. Men man kan ikke vinde hver gang. Nå, en af emnerne, som jeg godt lige kan tænke mig at bringe op. Se, jeg er jo lykkelig gift. Og har 2 fantastiske, dejlige piger på snart 16 og snart 14. De er teenagepiger. Og så en fantastisk dejlig kone. I går, der var vi ude i Kolding Storcenter og shoppe lidt. Det var faktisk ikke, fordi det var så slemt i går. Men, altså jeg vil ud og shoppe med dem før. Og hold nu fast, mand. Hvor kan de da bare tage lang tid om ting. Det er da helt vildt. Altså, hvor meget tøj det ikke lige skal prøve. Helt seriøst. Og den her, I må få den gratis. Den koster ikke noget. Ja, kvindetøjsforretninger. Prøv her. Jeg betaler glæde 5-10 kroner for en kop kaffe. Med glæde. Kunne I ikke lave sådan et loungeområde til mændene eller fædrene eller et eller andet, hvor de lige kan gå hen, sætte sig ned, få en kop kaffe, sidde og scrolle på deres telefoner, i stedet for, i stedet for at stå og vente ud på et prøverum, eller stå til tommelfingre, eller stå op og glo og ligne en eller anden, som egentlig ikke gider at være der. Det kunne være så fedt, mand. Altså, så tror jeg faktisk, at jeg vil have større tålmodighed, når det er sådan, jeg er med ude og shoppe med pigerne. Ellers får de selv bare lov til at gå sammen med Cecilie og hygge sig med hende. Det hold nu fast, mand. Så forretninger. Jeg tænker også, at herretøjsforretninger kan også gøre det. Det er ikke udelukkende kvindetøjsforretninger. Men lige sådan et område med en sofa og nogle stole og så lige en kaffeautomat. Prøv her. Sådan altså bare hjemme. Det kunne godt nok være rart, ja. Ja. Jeg ved det ikke, er det bare mig eller hvad? Det må I jo svare på, om det er. Jeg tror det ikke. Og jeg tænker, det kunne bare være en stjernegod idé. Og så det der loungeområde, eller hvad det er, altså kaffe og nogle magasiner, eller et eller andet. Gør det lidt hyggeligt, gør det lidt cozy. Det står der sidde i, og en kop kaffe. Prøv her, I'm happy. Så kan hun bruge næsten lige så lang tid, hun vil i den butik. Og prøve lige så meget tøj, hun har lyst til. Fordi jeg har en dejlig stol at sidde i. Jeg kan lige, whatever. Det er fint, der skal ikke meget mere til. Men den vil jeg få gratis. Den kostede ikke noget. Det kunne være en idé.
Bring den videre. Jeg ved ikke til hvem. Men det kunne være en idé. Jeg siger det bare. Og jeg nægter selv tro på, at jeg er den eneste. Så er vi på dæmningen. Er det vel? Dimen. I don't know. Og nu kan man virkelig mærke nu, hvor det bare er helt fladt. Ja, det blæser virkelig meget. Og vi skal gå ned på stranden. Da. Det bliver en køligere fornemmelse, tror jeg. Men det er for det. Godt. Det andet emne, jeg godt lige kunne tænke mig at snakke om, det er... jeg lavede en video sådan sjovt ud for noget tid siden, der snakkede om, at jeg er udeforstående for dem, som der holder stjernedød lang afstand, når det holder i kryds og så videre. Og der har virkelig mange, der har kommenteret på det. Nogle de er enige, nogle de stiller sig sådan, er det et problem, og andre de er bare nogle Facebook, Instagram-krigere. Men der er flere af jer, der har nævnt, at det er med hensyn til udrykningskøretøjerne. Prøv det kan jeg sagtens forstå, det kan jeg sagtens se, og det er heller ikke fordi, jeg tænker, at man skal holde helt op i røven på den moderkørende, så ens kofanger rammer deres kofanger, eller jydekrog, eller et eller andet. Det er heller ikke der, vi er. Jeg er med på, at der skal være en tilpas fin afstand, men jeg tænker sådan noget, der ligner 1,5 til 1 meter. Ja. Og det tænker jeg, det er jo fint. Fordi så kan man stadigvæk lige trække ind, hvis der kommer udrykningskøretøj, samtidig med, at man ikke fylder hele freaking banen. Der, hvor jeg har en udfordring med, det er, når man holder lidt af 3-4 meters længdes afstande, og så man ikke lige kan smutte forbi, hvis man skal ud på venstre spor eller højre spor. Det er der, jeg har et problem. Og især, når man så ser, hvis man så mirakuløst nok får klippet sig ind, at man bare kan se, prøv at høre, Marker, hvis nu du lige kører 2 meter længere frem, ikke? Så kunne vi faktisk også få fyldt højre sporet eller venstre sporet. Det er det, jeg snakker om. Det er det, jeg tænker på. Bare lige for clarify det, for det er sikkert nogen, der har misforstået det. Og så er der også flere, der skrevet med hensyn til tommelfingerregel, at bunden af nummerpladen, den skal sådan passe med kølehjelmen. Og så er det fint. Men det er også meget forskelligt. Altså nummerpladen, vores, den hænger sådan midt i. Der er jo nogen, der hænger med hele ned i jorden. Og der er nogen, der hænger nærmest helt oppe i bagruden. Så det er også vanvittigt svært lige at få den til at passe ind. Og kølehjelme har forskellige højder og niveauer og sådan noget. Så det er bare svært. Der er også folk, der siger med elbiler med, at det er den der sikkerhedsafstand. Jo, men man kan også godt trykke på speederen. Altså, vi kører selv elbil. Og der kan man altså godt trille stille og roligt op tilbage ved, og så mindske afstanden, så det stadigvæk er en tilpas fin afstand. Det værste at se, det er 2 billængder. I kid you not. 2 billængders afstand. Det var fuldstændig vanvittigt. Og det gjorde faktisk sådan, at alle dem, der skulle ligge så i venstre spor eller højre spor, kunne ikke. Der var 1 bil oppe i lyskrydset, og så var der den her ene her, som der holdt 2 billængders afstand, som så gjorde, at man ikke kunne komme til venstre eller højre. Og hvor tror I, der først bliver grønt? Pil til højre! Men det er... Ja, det kan godt være, det irriterer mig lidt. Så nej, selvfølgelig man holder en fin afstand til forankørende i lyskrydsen, når man er stille. Selvfølgelig. Man skal ikke lægge helt op røven på. Men stop nu med det der billængder der. Det er der issue, det ligger. Så, det var bare lige sådan en recap fra den video, som jeg har klippet et kort klip ud af, jeg har lagt på TikTok og Instagram og så videre. Men det er jo en del af en hel video, som også er et eller andet sted. Men det var lige sådan en opdatering, eller hvad man skal kalde det. Clarification. I don't know. Men nu på Rømø! Og så skal vi ned på stranden. Nej, jeg er spændt på, hvor mange mennesker der er dernede. Det kan være, der er dragflyvning også. Eller det der, hvor de sidder i det der karts der, så... hvad det hedder? Kitesurfing? Kiteboarding? Et eller andet. Hvad hedder det? Kiteboarding. Der hvor man sidder... en go-kart lignende tingest uden motor, men det er sådan en drage, man så smider op. Og så kører rundt på stranden. Ja, det er i hvert fald til det lige nu, der er det en ting, der er helt sikkert. Nej! Jeg ved ikke, om pigerne vil ud og bade. Jeg skader mig ikke ud og bade, men det er simpelthen for koldt til.
Og så er der meget sand. Jeg hader sand. Føj, hvor jeg hader sand. Det ser ud til, at det er mere overkommeligt at finde en plads i dag. Men se, det er det, der er spændende ved, at de er i bil, at jeg er i motorcykel, og så med korrigering og alt det. Fordi de vil sikkert gerne dagen holde. Så holder jeg derovre. Ja, men ja. Det gør jeg ikke. Jeg holder her. For så kan jeg også komme ud igen. Skide godt. Jeg bliver lige nødt til at tage det der om en gang til. Fordi mikrofonen, den lå lige der på tanken. Jeg har ikke fået den i hjelmen. Så jeg har bare plapret. Uden at kunne plapre til nogen. Jeg tror, det er 3. eller 4. gang, det er sket. Altså, det er faktisk tæt på pinligt. Nå, det jeg sagde, det var Rømø. Og vi var nede på stranden og gå lidt rundt dernede. Det blæste sindssygt meget. Og luften var lidt kølig i det. Pigerne, eller i hvert fald den yngste og Cecilies mor, de var ude og soppe lidt. Det var vandet ikke for koldt til. Så det var godt. Det har været hyggeligt. Trods at der blæst sindssygt meget. Og så ellers bare gået rundt op og hygget og chillet og været inde i en butik. Og pigerne de fik købt lidt. Og når jeg siger pigerne, så mener jeg også min kære svigermor, Cecilies mor. Nå, pigerne de fik soppet lidt. Og nu kommer de også lige foran igen, før der kørte de bagved. Og så har jeg bare fået is. Og så rendte vi jo ind i LME. De her konfirmationslejre her. Og LME, det er den efterskole, hvor min kone hun arbejder på nede i Løben Kloster. Og hver år der er der sådan noget konfirmationslejre. Og så er det hver anden eller hver tredje år, der er nede på LME. Men der var der nogle kendte ansigter, som jeg lige fik kils på. Det var helt hyggeligt. Og så var der lidt på knejde. Ja, Storm. Så var der lige på knejde, så jeg lige skulle se motorcykel. Og det fik da også lige lov til at høre, hvordan den lyder og sådan noget. Det er hyggeligt nok. Altså, det vi snakker om på gangen, det er, børn, I skal bare blive ved med det der, og spørge og kigge, og jamen, det er bare fantastisk. Også, både det man kender, men også det man ikke kender. Alt er legit. Det er helt legalt, det hele du. Så I slår bare løs. Og jeg er nu så på vej hjem igen. Efter en rigtig fin dag, og vi har hygget os i et par timer nu. Og så det har været en god tur. Og vinden er i ryggen nu. Det er også rart nok, så man ikke får alt den frontvind der. Ja. Så det er jo bare at nye turen hjem. Og så er det lige et sidste emne, vi også lige skal hoppe og vende. Men det tænker jeg tager lidt senere. Nå, den sidste ting, som jeg rigtig godt kunne tænke mig også lige at få snakket lidt om, det er også endnu en opdatering omkring Kolding MC. Jeg smed en video op her for noget tid siden på TikTok og så videre. Også et klip af en del af en længere video, som er på YouTube, hvor jeg retter kritik mod Kolding MC og den måde de håndterer nogle af deres sager på. Altså det er jo specifikt min kammerat, som har en forsikringssag kørende, og den på en ulykke, der skete skærtorsdag. Mig og ham, de havde lige sammenstød, og han får afleveret hans motorcykel mandagen efter skærtorsdag. Jeg afleverer min også mandag tirsdag efter skærtorsdag. Hans, det er bare i Kolding MC. Min, det er Kajs MC nede i Sønderborg. Der går en halvanden uge, maks 2 uger, men jeg tror faktisk, det er en halvanden uge. Så har jeg min cykel tilbage. Fuldstændig smurt, og alt er top i orden, og der er også en reserve, der skal skiftes hjem der. Nyt bagfæld, eller nyt forfæld, nyt dæk, ny frontskærm, ny køler, sideskørt, ny tank, og sådan ting noget der. Maks en halvanden uge går der.
han har stadig ikke fået hans tilbage igen. Og det er altså, vi nærmer, altså det er langt over 3 måneder, det her, vi nærmer os 100 dage. Så har han fået opdatering på det i dag. De har forsøgt at bestille nogle andre bremseslanger, der skulle til, og det er en tredje. Men det er det forkerte, der er kommet hjem. Det er anden eller tredje gang, de har bestilt del til den cykel her, hvor det så har været forkert. Og det, de spiser den ene undskyldning af efter den anden. Først så var der nogle regninger fra deres side, der ikke var betalt, så derfor blev de holdt delen ikke sendt fra Holland af. Så bagefter, så går der flere uger, eller går der på uger, så hvad sker der? Nej, det følger vi lige op på. De har ikke lige fået sendt delene fra Holland endnu, det har de glemt. Nå, for pokker, mand. Så går der yderligere på uger, så kommer delene så endelig hjem. Og så er det ikke alle dele, der er med, og så er der nogle dele, der er forkerte, og hold nu kæft, mand. Men, altså, jeg vil næsten lige før sige, at jeg kan acceptere det, hvis så de bare kontakter en. Nej. Man skal selv kontakte dem. Min makker, hver gang han har haft kontakt med Kolding MC, så er der ham, der har ringet til dem. De har ikke på noget som helst tidspunkt kontaktet ham. Det er eddermame dårlig stil. I forbindelse med den der video, jeg lagde op, der er der godt nok mange kommentarer, som er rigtig mange kommentarer, som der har haft lignende oplevelser. Og det er jo bare så synd, for det er, altså Kolding MC, det er jo en fed biks, det er jo en fed butik, der er et stort udvalg osv. Men det nytter jo bare ikke noget, når man bliver mødt med ekstremt dårlig service, personale, der ikke tager en alvorligt, og noget værksted, som det bare ikke fungerer. Jeg har haft en kammerat, hans motorcykel var service hos dem. Efter 2 uger ringer han til dem, får jeg noget nyt om min motorcykel, eller hvad? Nej, den er det sandelig lige glemt at kigge på. Fordi at den mekaniker skulle kigge på den, han var der åbenbart ikke længere, eller andet, jeg ved det ikke. Så den er bare fået lov til at sidde ude i hjørnet. Altså, hvem i alverden har en motorcykel til at stå i 14 dage, uden lige at klø selv i nakken og tænke, hvad skal den dag egentlig? Hvad er det for en? Altså, helt seriøst, mand. Logistik, folkens. Kommentarsporene, både på TikTok og Instagram og så videre, de deler bare samme oplevelse. Så jeg synes godt, at det er utroligt, at de ikke får kigget lidt indad og får rettet op på nogle af de ting, som der er galt. Fordi at igen, det er en røvfed butik. Det er bare så pisse ærgerligt, at den bliver kørt på den måde, den bliver kørt på. Men det var lige sådan en recap-opdatering på det. Ja, jeg sætter pris på alle kommentarerne, for det er igen, så det er også lige så meget med til, at er det bare os, der har en dårlig oplevelse. Nå, nok om det. Næste uge, der skal jeg ud og køre med Rune. Han har stadigvæk en shooter. Vi havde jo håbet på, at han kørte på sin egen, men det er ikke tilfældet. Det er i hvert fald snakke lidt om det. Og så tirsdag, onsdag, torsdag, der skal mig og konen på tur. Vi tager faktisk lidt den samme tur, som mig og drengene, vi havde for nogle uger tilbage. Men det bliver bare sådan en mande-kone-tur. Igen, færgen til Fyn, den over Langeland til Lolland-Falster, og hjuler rundt på Lolland-Falster. Hun vil rigtig gerne ud til Mors. Der har jeg sagt, det kan vi godt, men jeg kommer ikke til at gå ned og op og ned af alle de der trapper der. Det har jeg gjort en gang før, og det kommer jeg ikke til at gøre igen. Du skal nok få mig til at gøre det alligevel. Bare vent. Og så skal vi så ind, og så skal vi overnatte et sted. Jeg har lidt overvejet, om vi skulle tage det samme sted, mig og drengene i overnatte, men det ved vi ikke helt, så meget har vi ikke lige tænkt på det. Så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Det bliver faktisk også sin længste tur, tror jeg, på motorcykel. Jo, det må det gøre. Og så når vi kommer hjem om torsdagen, så har vi lige fredag lige til at slappe af, og så skal vi til Thyborøn lørdag til søndag. Og der er planen faktisk også, at vi tager motorcyklerne. Så der bliver kørt vanvittigt meget. Jeg står til hele næste uge, det bliver bare ren motorcykelkøren. Så det er jo fedt nok. Sådan noget. Jeg kører motorcykel, gør det, jeg elsker. Og så får jeg lavet noget content til dem, der har lyst til at se det. Så det er jo fedt nok. Så der kommer til at ske lidt. Så jeg håber bare, I har en mega fed sommer. Og dem af jer, der har ferie, få nu nyt jeres ferie. Og dem af jer, der ser frem til ferie, I kan godt glæde jer. Det er pisse dejligt. Så
Mega fedt. Ej, hvad er det også godt i dag. Jeg ved ikke, om det er fordi, vi er kommet væk fra Rømø eller hvad, men det blæser ikke lige så meget længere. Nå, kan I have det godt alle sammen, til vi ses. Moin.